Godt, godt, bare bliv ham, bare gør ham sur, gør ham sur. Jeg vil gerne se ham i pressede situationer. Prøv at se her, det kan godt være det her, det... Prøv at se her, hvis du snakker grænninger med, så får du fandme en bøde på 10.000. Gør ham presset, jeg vil gerne se ham i pressede situationer. Gør ham presset. Bare ulike spektater. Jeg har lov til at gå ind, hvis jeg ikke er helt tigger. I bliver modstået på det. Bare ulike, jeg er spektater der. Jeg printer. Jeg er generelt printer. Vi har grunden. Ej. Du er under grundpoint. Ja, nu froze han. Han froze os. Han froze os. Han var lige over til. Du straffe dem. Du kan ikke bare tage. Du ved ikke hvad det er, de vil gøre. Du kan bare. Ja. Du kan du. Jo. Fordi at du kan du kalde på en af os, så vi returner våbnet til dig. Det kan jeg i hvert fald. Det kan jeg i hvert fald. Hold C inde. Hold C ind. Højre klik. Moderation. Restore health and restore weapons. Return weapons. Så. Men det gjorde ikke noget. Jamen det er fordi jeg så du bare tog og frøs dem. Prøv at se, jeg sad sådan her, og så lige pludselig blev han løftet op i luften. Ja, prøv at, så kan du blive skudt, og så kan du komme tilbage igen. Oh my god, man. Er du sindssyg? Hallo, King, kom lige ind. Jeg har lige bustet, Kevin, jeg har lige bustet Emil Jacobsen lige her i at... Jeg har lige taget ham fra Admin Abuse igen på video. Han prøver at tage sig fra det. Okay, han tror mig med at fjerne min rank. Altså han siger noget, fordi at det går ikke at andre folk, andre vores staff. Okay, nu bruger jeg en eksempel. Nu bruger...